Et kæmpe byggeprojekt er i gang på hjørnet af Vesterbrogade og Bernstorffsgade. Her åbner Tivoli-hjørnet om få måneder. Forestil dig trappen her med flot belægning på og plantekasser, der kommer til at falde ud over med flotte planter. Ud mod gaden får Tivoli-hjørnet en stor glasfacade, mens facaden ud mod haven er ved at blive monteret med håndstrøgne tegl, som hver især er helt unikke. De har forskellige farver, alle hver en, fordi hver sten er unik. De er så blevet monteret på de her trælægter, så man får en flot buet facade, på trods af, at stenene faktisk er fuldstændig flade. Selve byggeriet har været i gang i halvandet år, og der har været udfordringer undervejs. Vi har haft en meget våd juni måned, som vi jo godt kunne have, vi godt kan mærke, så vi har haft rigtig mange spildage i hverdagene, og må tage lørdag og søndag i brug, når det så har været tørvejr at gå på arbejde i, for ligesom at få lavet tæt hus. Tivoli-hjørnet kommer blandt andet til at indeholde restauranter, butikker og en stor food hall. Hver lejer kommer selv og laver deres egen opbygning i stedet, så de bliver individuelle. En af de ting, der er rigtig vigtige, det er de her rør. Det er dem, der går ned til øltanken i kælderen, så vi kan sørge for, at der kommer øl til foodhall-gæsterne. Bygningen kommer også til at indeholde en stor tagterrasse og nye hotelværelser til NEMP. Det bliver nogle skønne, store, brede terrasser. Jeg kan lige forestille mig en NEMP hotelgæst sidde her og få roomservice og spise sin mad, kigge over på Pantomimeteatret. Lige nu er der dog ikke tid til at slappe af. Tivoli-hjørnet skal nemlig stå færdig allerede i november måned. Vi har travlt, men vi er på sporet, så vi er fortrøstningsfulde og skal nok hjælpe hinanden i mål herude.